Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne sandal fra Bella Moda. Jeg fandt en flot sandal i en fed farve. Den laver den her orange koralfarvet skind, og skinnen er præget, så det ligner slangeskind. Både skind udvendig og indvendig. Den har remsystem her over forfoden, som dækker forfoden godt ind, og så er der krydsrem over bristen. Så har man høj brist, så kan man sagtens være i den her, og ellers så kan man lige stramme den lidt til. Sandalen smalder lidt ind herude, så måske ikke have den allerbredeste fod ude ved tæerne, så ryger de simpelthen ud over. Så vær lige opmærksom på det. Blød skinsål her indvendig. Og så er der simpelthen plateau hele vejen under sandalen. Så selvom den er ret høj at have på, så virker den ikke høj at gå i, fordi det er det her store plateau under forfoden. Det er det samme som lige at skære af her, og så er det altså ikke særlig meget højt, man skal gå på. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.